Det er trappeopgangen, Jan Axel Starup, nummer 166. Okser i morgendis ved Hatbanke. Det er verdens modigste køer, som har valgt at stille sig helt frem der, hvor havet næsten slår dem omkuld. En har våget sig ud i vandet, og de to andre, de står med hovederne bøjet, en helt ind i tåge og dis og kan intet se. Og den anden står længere bagved, lidt mindre modig end de første.